Nej, fra New York. New York. Ja, New York. Ved Central Park. Ved Central Park, helt sikkert. Der kender jeg en, der meget det koster nu. Hvad siger du? Hvor meget må det koste nu? Ja, jeg ved ikke, den lejlighed, som du bor efter for 20 millioner også. 20 millioner måske godt. Det har jeg ikke lyst til. Måske ikke. Men kan det ikke bare være gratis? Jo, en gratis drømmebolig i New York. Og så skal jeg bo som en tur. Helt klart. Okay. Du kunne godt tænke dig at flytte til New York med udsigt over Central Park, hvor du er træt af Aarhus Parken og alle de andre steder i København. Og det kan jeg også godt forstå, for der sker her meget. Men den slags ting hænger ikke på træerne, så jeg tror, du er nødt til at score dig en rig enke. Så tag forbi Atlantic City først på et casino. Så støv hende op med din ven der. Og hvis I drikker Kings øl, så tror jeg, I har råd til rejsen, hvis I går ind til os og får et lån. Yes, take me to the chorus. I vil have et bedre sted at bo. For eksempel New York, New York. Så kom til os, vi flinke kan du tro. Specielt hvis lånet er 0, men vi har penge i kassen, den er klar. Så kom til os i lån.